ser ud som, at det er mest en test, fordi jeg skal lige finde ud af, hvordan det fungerer. Men fedt, at hvis det lykkes, så kan jeg begynde at lave en video og en videodagbog, som dem, der har lyst, de kan følge. Og få nogle fif og nogle idéer og inspiration til, hvordan ens hverdag kan blive nemmere, hurtigere og bedre, og opnå nogle mål og blive den bedste udgave af dem selv. Det er et system, som jeg gerne vil dele med jer, som er brugt og specielt udviklet til topeleter og erhvervsledere i større virksomheder. Så systemet, som vi deler, det er unikt og bliver brugt blandt andet i UFC, Bellator, OL, brydning, professionel boksning. Der har vi været inde over. Så det gælder om bare at holde fast og få noget inspiration og nogle teknikker og idéer til at I kan blive den bedste udgave af jer selv. Stay tuned. Vi ses derude.